17,4 point. Her er det også hjemmerløs nummer 22, Terence Hargrove Jr., der skal hoppe højt. Det bliver Næstved det vildt, der ligger for land. De ligger snitter lige omkring 18 af dem her per kamp. Her den første i aften ligger på 75,7%. Team Fogh Næstved, noget der selvfølgelig også skal gå hen og blive afgørende, jo længere frem vi kommer i kampen. Ja, der er skarpest i den disciplin her. Han ligger godt for land, Jagan Mosley. Der kunne være meget stille i hallen. Ja, Darko Jukic, som også skal steppe op i aften. Det plejer han også at gøre i de helt store kampe. Skal også ud og repræsentere det danske landshold snart. Skal op imod Serbien den 21. november. Andreas Holst og Sylvester Bav også en del af det danske landshold. Fantastisk start, de har fået Næstved. Mosley orkestrerer. Der kan de ikke ramme. Det skal de selvfølgelig have lov til. Skyde så varm her, Darko Jukic. Han tager den hele vejen. Der svigter han altså ikke. Lille fodfind. Så tager han den til kurven selv. Den gode Darko Jukic. Hoffmann får ikke noget. Godt lagt i kurven her. Kommer lige akkurat ind foran C. Williams. I stedet for at få scoret. Jukic leder efter hans brække. Får den. Altså får en god start. Darko Jukic sætter den lige igen her. Springer langt udefra. Lægger den i kurven. Måtte jo sige farvel til en række profiler. Bang Bears, Michel Diouf, blandt andre Ryan Evans. I forhold til det hold, som vandt pokalen i fjor. Noah Churchill går står knusende væk. Malik Parsons, DeAndre Pickney. Der har mistet lige så mange store profiler. Der er Ryan Williamson, Devon Cooper, DeAndre Bernard, EJ Dembreville, som jo spiller for bakken. Okafor, Lagio Granzan, Robin Duncan. Der er ikke mange tilbage på de to mandskaber, der har jo krydset klinger så mange gange i sidste sæson. Bakken, der jo har 6 sejre i træk mod Team Fogh Næstved, en enkelt af dem i overtime. Og kigger vi lige sådan isoleret set på det her i hallen, der har de altså vundet hjemmeholdet de sidste 7 kampe i streg. Så der venter altså noget en opgave for den nye head coach hos Næstved i forhold til sidste sæson. David Pavlakovic, amerikaneren. Han misser. Sylvester Berg med lækre detaljer. Han er lige ved
Det for alvor bliver godt. Et turnover her. Gregory Elliott var det, der stjal den. Mosley udefra, det er altså også godt. Lagt i kurven. Whoop. Jeg hopper og danser på kogen. Og Terence Hargrove Jr. og amerikaneren. Ja, det er altså lækkerier. Gregory Elliott. Turnover. Og endnu et. Mosley kan stille og roligt lægge 2 point i kurven. En rigtig solid start, de har fået. Team Fogh Næstved, Bank står foran 8-7. Horsens IC i turneringen her, men har jo også for nyligt måtte indkassere det første nederlag ude i Europa. Spiller jo det her ENBL. Tabte den 6. november til Legia Warszawa. Bullbane 88-79. Kom ellers ind til opgør med 3 sejre i træk. Og det er ikke fordi det bliver vanvittigt. Lidt i næste opgør, 10. december, når man Inter Bratislava fra Slovakiet. Et lækkert point her. Jukic, de har nemlig vundet alle 4 kampe. Slovakkerne. Mosley. Mosley leder. Han skal skynde sig. Baptiste finder Leonard vejen igennem Bank-Bærs. Defensiv 2 point. 7 point er det i front. King dribler sig ind i 4 næste spillere, men han får alligevel lagt 2 point i kurven. God aktion af den 34-årige amerikaner. Ja, han er skarp udefra i aften. Elliott snitter 13,3 point for sæsonen. Bav kommer først på den, så kan han bare kigge længe efter den, og så er der altså bamser på gulvet. Det skal I ikke snydes for. Første træer. Jean-Baptiste leder. Simius med afslutning af 2 point til Næstved plus 7. Lige under 4 minutter tilbage i første periode. Og selvfølgelig også specielt for ham her, nummer 4, EJ Demperville.
spillede altså for Næstved i sidste sæson. Jukic, han har altså skudt sig selv om og er i gang i en god kamp allerede. Den bundrutinerede Jukic. Og det her, det bliver vi aldrig træt af at se. Vi skal han passe på, at han ikke bliver skadet i sekvensen. Dan Burrell. Han forstår han ikke. Skyler Boland. Lad os lige se, om vi kan blive klogere her. Ja, når lige akkurat her står i vejen for David John Baptiste. Boland. Og så spilletid til gæsternes nummer 15, Lukas Christensen. Williams overfor Polakovic. Langt ude fra Holden Redpath. Hold da op. Jukic føler sig nødsaget i skuddet til at forsøge udefra. Baptiste. Redpath misser. Ja, de er så gode til at komme afsted. I de her hurtige skift. Smuk dunk. Holdes Hargrove Jr. Ja, tredje gang de skal på linjen i aften. Næstved hjemmeholdet har endnu ikke været det. Her med 1.39 tilbage. Sam Williams. Markus Winther kommer ind for første gang for Bang Bears i aften. Nummer 9.
Jamboree udefra gør det onde med sine gamle holdkammerater. Nogle af dem i hvert fald. Der slynger de den altså også godt afsted. Nu går det stærkt. Næstved har rundet de 30 point i første periode. Meget aktiv nede på linjen. Anders Sommer. Ja, det er altså en fantastisk forsvarsaktion med Terence Hargrove Jr. Der bliver gået til den. Polakovic med til billedet sammen med Zay Williams. Måske skal de lige tillade lidt ekstra på sådan en aften. Topkamp. De tre dommer. Den må han selvfølgelig ikke misse, og det ved han også godt. Gæsternes nummer 15, den kan blive dyr af Lukas Christensen. Det er mis. Han går stadig og tager sig til hovedet. Og der handler det om at komme videre hurtigst muligt. Det er nogen Christensen. Markus Winter. 30 sekunder tilbage. Ja, der gik den altså ikke længere for hjemmeholdet. Næstved, der kan spille tiden ud. Og det ved de godt. Jean-Baptiste tager sig god tid med 10 sekunder tilbage. Og forsøger han sig selv. Så lige akkurat, så er der 1 sekund tilbage. De har travlt. Lad os se, og de når ikke at få lagt flere point i kurven. Det er slut. 28-30 til Næstved efter en første periode med i Sparkassen Danmark Basketball Center. IJ Temperville venter på, han får lov til at sætte gang i løjerne. Næstved foran med 2 point. Markus Winter. Og så fik vi da sparket anden periode i gang. Og så er det lige pludselig hjemmeholdet, der er i front, efter Næstved jo havde føringen i stor del af anden periode. Og får undervejs med 7 point i flere omgange. 17-10, 22-15. Lad os se, om de kan fortsætte de to mandskaber med at levere masser af point. Ja, den er svær, men han leverer altså bare varme, det må vi sige. Virkelig imponerende. Har under 1 sekund til at reagere. Hargrove Jr. Sylvester Bave samler op. Temperville med 2 point i kurven. Og hvis han er ekstra tændt i aften, så ved man jo hvorfor. Så er han jo fra Team Næstved i sidste sæson.
fantastisk aktion af Mosley, som også lige falder skærbar ind igennem Bangladesh forsvar, så bliver han altså lige kantet. Så man måske også lige kunne fornemme af indholdet nummer 32 på Vlahovic. En lille point til Mosley. Topscorer for gæsterne. Han skyder sig på alt. Grove Jr. På halvdelen af sine forsøg, 5 ud af 10. 11 point har han smidt i kogen hidtil. Han er hårdt presset, da han smider den i kogen. Nu ser vi lige igen. Baptiste. Og Vlahovic finder point. Det var faktisk hans første i aften. Amerikaneren, der snitter lige på den anden side 13 point. En god aktion af Jules Vesterberg. Ja, det er også en, de vil også over, hvis ikke de vinder her. God aktion. Markus Winter. Knap så godt.
De har scoret på 4 ud af 4 hidtil. Team Fogh Næstved. Måske ikke, den altså ikke længere. Mosley, der har sat 2 ud af 2 inden det her. Vesterberg smider den væk. Ja, de har det altså væsentligt sværere her i en periode. Team Fogh Næstved kom til 6 point. Lavede 30 i første periode, her hvor vi nærmer os midtvejsmærket. King. Nu har vi fået Holst på banen. Nummer 2. Det er altså fejlet med det samme. Gæsterne C. Williams. Første gang hjemmeholdet skal forsøge sig i den her disciplin. Ligger på 68,2% i de første 8 kampe i sæsonen. Får ikke sådan vanvittigt mange straffekast. I omkring 13 per kamp. Jeg får de 3 styks. Ja, han var altså lige kommet på banen stort set. Nummer 2, Andreas Holst. 19 år gammel. Han er iskold efter skolen. Ja, så er vi vel derhen af, hvor at Team Fogh Næstved skal begynde at passe lidt på, at toget ikke kører. Plus 12 lige pludselig. Baglen med en god defensiv aktion. Jukis vil gerne have den op. Ja, den misser han altså ikke så ofte. King bliver presset og skuddet. Men nu går det altså stærkt. Der var det Bangladesh, der rundede de 50 point. 51 for at være helt nøjagtig. Plus 15. Næste, der virkelig kæmper med det. Hoffman over for King for at hjælpe Bowlen. Holst fejler.
3-3 fra Gregory Elliott. King hammer den i. Og det modsvarer C. Williams. Han er næstet på -10. Det ser så også bare godt ud, når han kommer flyvende. Det er altså stærkt. Småkage fra King. Nu Mosley sætter fod i den anden vej. Tæller ikke om linjen. David Jean-Baptiste. Ja, godt lagt i gåen af Caleb Hoffman. Ingen holdende tur med at få afsluttet hurtigt. Polakovic slider og slæber for det. Det samme gør Ministers Caleb Hoffman.
Lige omkring 45 sekunder resterer der af første halvleg. Reducering. Darko tager den hele vejen. På nogle parametre skulle man jo tro, at vi var et stykke inde i tredje periode, når man lige kigger på, at Bakken-Bergs nu har rundet 60 point i første halvleg mod rækken Stux, som har vundet 8 kampe i streg. Få sekunder tilbage. King på for midten. Ja, tæt på, men det lykkedes altså ikke, men meget lykkes for hjemmeholdet i særdeleshed i anden periode, hvor de virkelig har sat tempoet op. I overbevisende stil af hjemmeholdet med hele 32-18. Har krydset 60 point allerede. Og frit skud til Darko Jukic. God rebound af C. Williams. Mosley bliver fejlet. Mosley får lov topscorer for Næstved med 14 point. Nu krydsede de 50 point. Berg fra hjørnet. Ja, god soloaktion. Junior med 2 point. God aflevering af Darko Jukic. Kommer lige i ryggen af Gregory Elliott.
blev også holdets topscorer i deres seneste kamp i ligaen 9. november, da man besejrede BMS Herlev på udebane 98-65. 24 point i den kamp af Grove Jr. Skyler Bolin. Ja, den forstår de ikke. King og Company. Og med så meget heller. Det var en stor misser. Grove. Der er ikke rigtig nogen, der går til. Darko Jukic, så kan de så godt tage den hele vejen. 14. point for hans pote. Og han ligger og kastrerer det fremragende. Darko Jukic med de her assist den her gang ud til Terence Hargrove Jr. Og han har 2 point i kurven. Mosley. Med 2 gode point. Højt at flyve. Og så får han lidt hjælp. Og landskampspause efter opgør her, hvilket betyder, at de 2 hold først skal i aktion den 28. november. 2 meget vanskelige kampe. Bakken Bears skal en tur til Kaninhulen på Fyn og møde Svendborg, mens Næstved tager imod Horsens IC i egen hul. Mosley, det skal komme for ham i aften, tyder det på. – 22 point er han op på. Han snitter 17,4. Han bygger bare på.
godt sendt afsted. Elliot fra hjørnet vil gerne have den. Får den også her. Jean Baptiste. Og så har de altså gjort et godt indhug i den før. Temperville smider den i udefra. Godt samlet op af Holden Redpath. Så er vi jo derhen, hvor vi så har en kamp igen. Og det er vi jo selvfølgelig glade for. Set udefra 72-69. Kampen helt lige igen. Bjørn er ikke vågnet efter pausen. King med 2 point. Godt overblik af Skylar Boland. Og det modsvar af David Jean-Baptiste. Der er masser af point i øjeblikket. Så skal lagt det udefra. Og så lykkes det for Boland. 6. point. Begge træer. Nu får han ikke noget. Hoffman, og vi får et dunk her. Det ligger helt fast. Han har masser af tid til lige at time det. Tidligere Vestre-spiller.
kan han ikke holde i spil, Markus Winther. Nærmer sig med hastige skridt. Det er 30 point, det her. Det var nummer 28 for Mosley. En godt blok. Ganske få sekunder tilbage af tredje periode. De vil formentlig rigtig gerne lige have 2-3 point mere i målholdet. Hvad skete der der? Lukas Christensen. Det har bremset. Dambreville kommer op igen. Den har altså været god for Team Four Næstved, de har lunet sig på. Dambreville langt udefra, men det slutter altså her. Og det slutter med en hjemmeholdsføring til Bakken Bears på 81-98. Bakken Bears har tilladt modstanderne i snit og scorer 78,5 point fra nu af. Så bliver den statistik forværret. Men de gjorde det også ganske fornuftigt. Team Four Næstved i tredje periode vandt perioden isoleret set 30-21. Og så, mine damer og herrer, så har vi altså scenariet 81-81. Sikke et comeback, de alligevel har lavet. De var altså nede med 51-36, 15 point i anden periode. Og nu spiller de for en føring.
Få sekunder tilbage for baglen. Den bliver en presbal for hjørnet. Junior med airball. De samler den op. Barken Bears. Point til hjemmeholdet, derfor Næstved stadigvæk i front. Ja, den var vigtig og flot. Og Sylvesterberg. King for hjørnet. Misser. Berg med rebound. Baglen får endnu en mulighed. To point til Næstved. Når du ser, han er om for begge hold ikke at komme bagud med mere end de her 5-6 point for en uge af i hvert fald. Hvor der er lige under 7 minutter tilbage. Og der står han det rigtige sted, amerikaneren Pavlakovic. Nu en rebound til hjemmeholdet. Han har ikke torden i øjeblikket. Terence Hargrove Jr. Han laver selvfølgelig sine point. 13 styks, men han har godt nok også misset meget. Og har haft 16 field goal forsøg. Kun score på 5 af dem. Christensen med rebound. Og porten åben. Næste bold. Barkenbold. Og Grove Jr. Godt defensivt arbejde af Christensen.
Barrow igen for hjørnet. Den gang misser han. King bliver ramt. Lusker hjem. Hoffman. Den er også svær, men det er fremragende sat ind for hjørnet. Næste føring nu. Mosley plukker den ned. Mosley igen. Og så runder han de 30 point. Imponerende bedrift. Temperville ved det for meget i situationen. To point nok en gang til Mosley. Plus 5 til gæsterne. De er ved at støbe fundamentet til noget stort. King leder. Yuki Hargrove får sin anden one. Kan det her kickstarte Bakken Bears? Første gang han skal på linjen. Hargrove Junior. Misser han. Den var dyr. Ja, der kunne de ikke rigtig finde vej igennem. Og den passes defensiv. Jeg synes også, han måske trækker den lige en tand for meget. Jake Mosley, inden han svingede bolden videre. Sæt sine holdkammerater i en svær position. Paulin skal orkestrere det. Sammen med ham her, Darko Jukic. Der får han ikke noget. Mosley udefra. Den kunne virkelig have lunet. Da Timofey Næstved får bolden. Samtidig har David Pavlakovic. Mosley sætter løgene i gang. Hoffman. Mosley. Det er et godt Næstved-spil. Simius misser. King udefra, den er svær.
Også for svær. God rebound af Hoffmann, der timer det. 2 minutter resterer der. Næstved jagter +5 eller +6. Hvem har modet, evnerne, viljen? Baglen med fejl. Men var det King? Og 6 sekunder for Mosley over for King. Det skal komme fra ham. Misser. Sylvester Berg sætter gang i den anden vej. God lille detalje baglænden for hjørnet. Og så er pakken, hvor de skal være. 91-91. Det dufter af overtime. Næste, der har prøvet det 2 gange i den her sæson, vundet dem begge. 1:15 tilbage. Ja, det er godt fundet Mosley, der skal han koncentrere sig for hjørnet. Den var altså vigtig, den her. Slynger den lige afsted. Gæsterne C. Williams. Den var vigtig. Nu går vi ind i det sidste minut. Darko Jukic. Den er vigtig, den her fra Sylvester Berg. Mistimer, men der stod King altså, så hører den +1 Næstved. Mosley driver den frem. Nu luner hvert eneste point i Sparkassen Danmark Basketballcenter. Mosley. De ved, det skal komme for ham. Det er en vanvittig god aflevering, og den er altså virkelig, virkelig vigtig for Team Fogh Næstved. Vi ser den altså lige her igen. Han står bare parat, ikke rigtig nogen, der dækker ham op. Og så de har tiden med sig at spille et langt angreb, hvis de får muligheden for det. Her Skyler Bolin. Hvad finder de på her? Jukic. Eller ikke alverden til at få afsluttet King udefra. Ja, de kan altså, når de skal. Den er for Bang Bears. Her Mosley. Der er de lige ved at smide den væk. Men det der, den misser de, men der bliver fejlet. Det er han ikke tilfreds med, lige ved at forlade hallen. Terrence Hargrove Jr. Pas på, at han ikke får en teknisk fejl. 2 straffekast til Team Fogh Næstved med 17,2 sekunder tilbage. Og bare lige sige, i den her disciplin i aften, der har de altså været meget skarpe. 92%. 12 har de sat ud af 13 forsøg. Her er det C. Williams. De syger ham, og det her, det kan jo gå hen og blive ret så afgørende, hvis de kan få en træer. Sendt afsted Skyler Bolin og company. De gør i hvert fald, hvad de kan. Her i hallen, publikum rejser sig stille og roligt op. Skyler Bolin, den smider han altså væk. Ind under kurven. Sæt den her igen. Skyler Bolin, King. Der er sæt på handskerne. Holdkammeraterne kan næsten heller ikke tro det. Prøv at se den igen. Prøv lige at se her. Han er fuldstændig fri. Og måske i virkeligheden for god tid. Det her, det er jo noget, der luner, hvis man holder med Team Fogh. Nu er 4 sekunder tilbage. Her bliver de fejlet. Så jeg lige at se, hvad der står op på skuduret. Kan ikke helt regne med det, der nogle gange står nede i grafikken.
i de her AI-tider. 2 sekunder tilbage. Anders Sommer dirigerer lige Skylar Boland. Og det hele kan blive afgjort af herren, der får bolden om få sekunder. Nummer 44, Caleb Hoffman. Han sætter den første sten sikkert. Det var faktisk første gang, han forsøgte sig i dag fra linjen. Koldt blod i. Kan han lukke opgøret? Han skal sætte en mere. Og det gør han også. Bakken Bears, de har travlt. De har rigtig travlt, Skylar Boland. Men det slutter altså her for Bakken Bears, der altså må indkassere sæsonens anden nederlag på hjemmebane. Sidste sæsons danske mestre.